Vi flyver hjemmefra ved frokosttid og er i Istanbul ved 4-tiden om eftermiddagen. Der er en voldsom trafik i Istanbul. Vi stiger af et stykke fra hotellet og går det sidste stykke. Det var flere timer før bussen forvokkede sig frem gennem trængselen. Vi skal have aftensmad et stykke fra hotellet, så vi kører der til en af de topmoderne sporvogne. Vi vandrer af hovedstrøget ned mod de store seværdigheder. Her passerer vi Konstantin Obelisk, der er rejst i over 330. Vi når ned til den første af de store seværdigheder. Den blå måske. Ved siden af moskéen ligger hippodromen, den gamle væddeløbsbane. Her står et par obelisker og den snoede søjle. Den obelisk her stammer fra Luxor i Egypten. Vi er bestemt ikke de eneste turister, der skinner sig i den blå moské. Vi går videre til Hagia Sophia, som ligger lige ved siden af. Det er oprindeligt bygget som en kirke, så blev den moské, og i dag er det museum. Man har afdækket mange af billederne fra den kristne tid. En sultan forsøgte at dreje hele kirken, da den skulle laves til moské. Det lykkedes ikke, og mange har forsøgt siden. Den ligger stadigvæk forkert. Vi går videre til det gamle sultanpalads, Topkapi. Vi befinder os stadigvæk i den europæiske del af Istanbul, men her er udsigt over Bosporusstrædet og den asiatiske del. Man ser meget få helt tildækkede kvinder,
i Istanbul, eller for den sags skyld i Tyrkiet. Vi går videre ned mod krydderimarkedet. Næste dag har vi formiddagen fri, inden vi skal flyve til Kappadokien. Vi benytter lejligheden til at gå i den store bazar. Noget er pænt istandsat. Noget trænger til en kærlig hånd. Om eftermiddagen er vi fløjet til Kayseri, og næste morgen går turen videre mod Ürgüp. Undervejs stopper vi ved det gamle karavanserai Saruhan. Et karavanserai havde den samme betydning i gamle dage som de danske landevejskroer. Nu nærmer vi os det egentlige Kappadokien med det fantastiske landskaber. Antallet af turister og de dermed følgende turistshopper stiger markant. Vi når frem til Ürgüp og kører op på Ønskebjerget, hvorfra vi har en fin udsigt over byen. Vores hotel, hvor vi skal bo i 4 dage, ligger ret tæt på moskeen i det fjerne.
det gør det. Vi kører mod Gorreme. Her kører vi forbi Open Air Museet. Vi skal ud på en vandretur i det særprægede landskab. De mange huller er dueslag. Man har adgang til dueslagene for gange inde i klipperne. Vi får et glas vin, mens vi nyder solnedgangen. Vi starter næste dag med at besøge Open Air Museet i Gorreme. Der er mange klippekirker, men vi må hverken filme eller fotografere derinde. Der er kø for at komme ind, og når man har været derinde i 3 minutter, så bliver man jaget ud igen, så næste hold kan komme ind. Hvad ingen ser, har ingen vel ondt af. Her er en spisesal. Vi holder frokostpause i Gorreme by, inden vi kører til Vanos. I Vanos går vi en tur langs den røde flod, som slet ikke spor rød. Flodbredden er et yndet udflugtsmål. Vi besøger et stort keramikværksted.
Så der drejer man en vase. 4 minutter tog det i virkeligheden. Næste morgen har fået arrangeret en ballontur. Vi venter på, at ballonfirmaet skal hente os og køre ud i området, hvor vi tæller næsten 100 balloner. Vi har klaret indtjekningsformaliteterne og kører ud til startstedet. Det er den anden flyvetur i dag, så ballonen er pustet op. Vi skal bare bytte med de andre passagerer. First of all, no steering wheel, no brakes. We go with the wind, speed and direction. Wow. Slowly, slowly, we'll go somewhere. Don't worry. Vi er kurs mod klippen, men læst og varme på, og så stiger vi 3 meter i sekundet. Vi starter ved lav højde og flyver mod nord. Vi starter ca. 1100 meter over havets overflade, men øger højden til 1800 meter, og så går kursen pludselig mod syd. Vi passerer herover Åben Air Museet i Kyrema. Esto es Ortaizar. This is Ortaizar. After the hill is Urdu. Det er tid at finde et sted, hvor vi kan lande, hvor også ledsagevognen kan komme til. Vi bliver ved at hænge ud over en kløft, så hjælperne, de må trække os ind. Check.
Hjælpebilen er kørt væk fra vejen, og selv med firehjulstrækkende problemer med at komme tilbage til vejen. Flyveturen er ikke overstået endnu. Vi skal lige op på traileren. Og det er nemmere at flyve derop, end at trække den derop. Så skal luften lige lukkes ud, inden vi kan få vores obligatoriske champagne. You can use the stairs. Pay attention on the other side. It's much more dangerous than a balloon flight. Well, it becomes tradition since the first flight in France in 1783. At that time. We'll make a toast. Dagens egentlige program starter i Sjoganlidalen, hvor vi skal se flere gamle klippekirker. Herinde gemmer sig også et vineri. Her kunne man trampe druerne, og mosten løb ned i et stort kar ved siden af. Sidste billede. Men prøv at se, det ligner det her. Det står også ikke i manualen for rejseledere, at man må foretage risikable klatringer. Vi spiser lidt frokost, inden vi kører videre til Kaimakli, hvor vi går ned i den underjordiske by. Vi går i et par etager ned, men der er by nede i 6 etager under jorden. Normalt boede folk ikke hernede, men søgte hernede i ufredstider. Ej, det er da sådan en stor en her.
Jeg synes, det bliver mindre, men vi skal længere og længere ned her. Nej, Henrik, så kan jeg også. Den der på rødvig, men vi skal længere ned. Ja, det er rigtigt. Du må vente, når du laver. Gangen kan låges med en stor stendør. Der fører ventilationsskakter ned til den nederste etage. Man kunne også brygge vin hernede. Har kar til gæringen og karret til at trampe vinen i. Vi kører hjemad igen og besøger undervejs det lille museum i Ortaisara. Det består udelukkende af forskellige tabloer. Vi bliver sat af bussen og vandrer op til den lille by Ytitsara. Vi kører gennem et område med masser af græskarmarker og kartoffelmarker og når til Ilaradalen. Hernede gemmes også nogle gamle klippekirker. Efter 4 km vandring vil vi samle op af bussen igen. Vi kører hen til Selimeklostret, som ligger hen i enden af dalen. Vi skal videre og køre mod Bogatskale. Her kører vi langs den røde flod. Vi spiser frokost i kirse her, hvor vi også kan se en gammel koranskole.
Vi er nået til Bogatskale og går en tur op til byen. Mændene sidder som regel på kaffebar og snakker sammen. Kvinderne holder sig hjemme i og omkring hjemmet. Et stykke rekonstrueret ringmur omkring hittiternes gamle hovedstad, Hattusa. Hittiteriet gik til grunde omkring 1240 Kristi, og området blev glemt, indtil man i 1800-tallet begyndte at grave ud. Jeg kiggede ned til Bogatskale. Løveporten. En af flere porte, der førte ind til byen. Man kan også komme ind i byen gennem en tunnel. Tid til formiddagskaffe og videre til Sphinxporten. Og Kongeporten. Og Hieroglyfgalleriet. Et tordenvejr er ved at trække sig sammen. Vi kører hjem til hotellet i bus, inden det bryder løs. Da torden er drevet over, besøger vi det lokale museum. Vi slutter dagen med besøg på Dødekuldpladsen, Yasilikaya, som ligger lige uden for Hattusa. Vi kører mod Ankara, men først skal vi besøge graven i Alatsa og Yuk. Man er stadig i fuld gang med at grave ud.
Også her er der en tunnel ind til området. Graven er meget stor, og den døde ligger nede i det ene hjørne. Vi kører videre og passerer her et af de forstenede vandfald. Vandet er meget kalkholdt i efterlader. Ligefrem et vandfald af kalk. Vi når ind til Ankara. Det tager en vældig tid at nå frem til hotellet. Det er lige i myldretiden. Vi bor tæt på Atatürk Boulevard og kan kigge lidt ned til bogmarkedet. Vi går en tur op til den kæmpe Kocatepe måske, der blev færdigbygget så sent som 1987. Nej, det er ikke myldretid. Det er parkering i to lag. Vi kører Atatürk Boulevard igen. Vi skal op til det anatoliske museum. Brevet til højre er i konvolut. Vi vandrer videre mod de romerske bade. De mange små søjler bar gulvet, og så kunne der varmes op ned under gulvet. Vi er tilbage i centrum af byen. Her er parlamentsbygningen, hvor forfatningen blev vedtaget i 1923, og hvor regeringslederen var Kemal Atatürk, som står her på sin søjle. Herfra blev vi hentet af bussen og kørt ud til Atatürks mausoleum. Der står 6 æresvagter for de forskellige værn. En vagtafløsning er på vej.
Vi går ned mod selve mausoleet. Vi slutter dagen i antikkvarteret bag det anatoliske museum. Næste dags eftermiddag flyver vi direkte til København.